ved at være... Men du kommer simpelthen så meget Pandekage-test part Ja, men 20. det var også det, jeg tænkte, ikke? Jeg tænkte lige at lave den her. Fordi ellers skal det jo Jeg næsten tror, det meget, er, hvis det kun smager. jeg tror, Nutella mustard ratio, der er Altså det klart den 5 til 1. mustard, den er lidt en lille smule kras også. Den er lidt farlig, den der. Den går lige op i næsen. Den går godt i næsen, den her. Ej, hop. Okay, så chokolade, sennep og Spejpøls. Og kaffegrums imellem. kaffegrums. Og spejpøls. Den skal på. Hvad bliver der med spejpølsen? Den skal også. Jeg har en her til noget pølse. Hvad har vi den? Men svanen har fået en mage. Ja, men Det den var blev der ret ikke. glade faktisk, hans valg i så det, fordi den havde større svømmet. Den var lidt deprimeret, tror jeg. Så lavede vi også skelet. Yeah. Copulate. Copulate. Er det der, man knaller Ja. med hinanden? Ja, formentlig sådan. Med svaner. Det lugter også fint, det her. Parser, copulate. Osculate, det er, når man sådan finder sammen og kysser lidt. Oscillate, det er også... Osculate. Oscillation. Ja, men også, det er ikke det samme. Det er da sådan en filter, halløj ting. Ja, men det ene er med I, og det andet er med U. Nå, Fordi Osculate. Ja, osculate, ja. Så er det hvad kaffe? Hvad? Ej, hvor er det gusten det der. Ser virkelig ulækkert ud. Det, Procreate. naturligvis. jeg tror også, det bliver lidt sprødt, måske, på en lille smule måde. Det er fandme en klam mad. Ej, jeg synes virkelig, det ser ulækkert ud, det der, I er gang i. Hvor er osten? Man kan sige det eneste. En tostemad. Ej, det kunne jeg godt. Der skal synkronsmages, ikke noget mere at starte før. Nej. Men et eller andet sted, så det er bare en rimelig normal mad. Det er ikke så galt, det her. Jeg synes ikke, det er ulækkert, det her. Okay, men så prøv lige at fortælle mig, hvad der i virkeligheden er i. Det, der sker, det er, at pandekage 1 starter fra nedefra op. Vil du ikke skære Der er Nutella på. Nu må du alligevel altså. Pandekage 2. Først smurt med lidt sennep. Så er der lidt pølse. Blod pølse. Hvad? En smule ketchup. Pandekage 3 ovenpå. Imellem er der så økologisk instant espresso. Også. Ja. Rasmus er toppen på ost. Herovre har vi en toppen. anden variant. Prøv at fortælle, Rasmus. Ja, men jeg er også... der er noget Nutella med chokolade. Og der er noget økologisk espresso. Jeg har noget Heinz cheddar. Altid godt. Altid godt. Noget spejpøls, peberspejpøls og en god kras gang English mustard. Den er ved at være farlig nu. Og så er der altså også nu, det går ned, synes Så er der pandekageburger. Er det nu, det er ved at være farligt? Det er kun sådan noget, drengen gør. Eksotisk. Forandrende. Det smager ikke bare helvede til. Jeg tager lige en runde mere her. Jeg tror godt, der kunne... ville måske have det meget godt med sådan en chili-ketchup der. Og chili havde måske været fint. Det er umiddelbart smager til pandekage og Heinz mest. Jamen det tror jeg egentlig også, det jeg får mest ud af lige nu. Men det hænger nok også sammen med det, der er mest af. Jeg har fået mest pandekage, det er helt sikkert. Der var tændt. Hvor meget kan du? Rigtig meget til det. Så nu med fordel lige skyller ned med appelsinjuice. Er det halvvejs, man lige har lavet et pitstop? Ja, jeg tror, det er noget med, at sådan kan noget, bare en lille, som lige smør toppen. Det er sådan der. Det er måske rigeligt, men Ja, det var... jeg kan lige til den hårde side. Ja. Hvis du brænder næsen efter det sennep der, så så måske fjollet og lidt mere der, tror jeg egentlig. Men det er okay. Godt til ekstremerne. Jeg skal bare have en ostemad. Jeg tænker bare smagsoplevelse. Det er... Jeg tror bare, jeg tager kaffe. Jeg tror, vi skal åbne restaurant med det her. Det kunne jeg godt forestille mig faktisk ville... Go! Ja, det toppede godt. Det var... Ikke dumt. Det ruller ligesom det hele af. Eller også dominerer det bare alting. Nej, jeg synes det giver en god... Du proppede også lidt meget på. Hey, der er Nutella lige pludselig. Pølse.
Også godt.